Giv mig sne. Giv mig hunde. Så kan I for min skyld beholde resten. Uden slædehund, ingen ekspedition, ingen opdagelser. Knud Rasmussen er en af Danmarks store helte. Gennem 3 årtier står han i spidsen for adskillige polarekspeditioner. Og det var selvfølgelig med stor risiko for liv og lemmer. Udover at være en frygtløs ekspeditionsmand, så var han en gudbenådet formidler. Knud Rasmussen sætter Danmark på verdenskortet som polarforskernation. Og hans ekspeditioner har afgørende betydning for, at hele Grønland bliver dansk. Det er nok det mest betydningsfulde på langt, langt sigt, som han har gjort over for både Danmark og Grønland. Men succesen har en pris, og den betaler familien. Mor så ikke sin far ofte nok. Hun så ham alt for lidt. Det var trist for dem begge. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.